Hej, jeg vil lige vise forskellen på en silikonpolering og en almindelig polering. Som I kan se her, så har jeg lige poleret lidt på skærmen. Den har fået en gang silikonpolering, som jeg så lige tør det overskydende af nu. Sådan i rundetal, sådan der. Det jeg så kan demonstrere for, som I kan se, så er der ikke meget forskel på det. Men nu får den noget antisilikon og sprøjter på. Og så kan I se, at ridserne de kommer frem her igen. Og den del her, som jeg har poleret på min måde, der kommer ingen ridser frem. Men herover der kommer alle ridserne frem igen, fordi det er kun blevet skjult af silikon. Det beviser bare, at jeg bruger silikonfjerner på det, jeg selv har poleret. Eller poleret rigtigt, at der kommer ridserne ikke frem. Det er fordi, der ikke er silikon i. Tak.